Hej, det er Christoffer her. Jeg har valgt opgave 1, og det er, hvor vi skulle finde et bevis for afstandsformlen. Den her. Yes. Og jeg har snydt lidt på forhånd. Jeg har lavet et koordinatsystem og sat 2 punkter ind. Og punkt A, det er så mellem y2 og x2. Og punkt B er mellem y1 og x1. Så for at finde afstanden mellem A og B, så laver vi en retvinklet trekant. Jeg har så sat et lille B og et lille C og et lille A på. Det er lidt nemmere. Men så for at finde, først skal jeg finde ud af, vi vil gerne finde A til B. Først skal vi finde ud af, hvad A og C, før A til C er. Og det er jo så første y minus anden y. Og det er fordi, at første y, det er herfra og hertil, og anden y, det anden y er herfra og hertil, og første y er herfra og hertil. Og så for at få den her, så minus jo, fordi så får du det der væk, og så har du kun den her. Og så gør du noget i første x og anden x, hvor anden x det er herfra og hertil, og første x er herfra og hertil, derfor minus dem, og der får du så c til p, og ved at gøre det andet, der får du a til c. Se, da det er en retvinklet trekant, bruger vi Pythagoras, som er c anden lige med a anden plus b anden. Altså ab i anden er lige med bc i anden plus ac i anden. Og vi vil gerne finde AB, og det så for at finde AB, så siger vi AB er lige med kvadratrod, parentes, x i anden minus, ikke x i anden, x2 minus x1, parentes slut, i anden, plus, parentes, y1 minus y2, parentes i anden. Og så har vi fundet beviset. Så er det en god dag lige her. Lige nu.